til møde i Entomologisk Forening. Og det er jo sådan lidt, oprindeligt var der jo planlagt noget andet, men der blev meldt afbud. Men så var vi jo heldige, at Jan, han lynhurtigt meldte sig på banen til at kunne sige noget mere omkring guldsmed og i virkeligheden også en større europæisk kongres, der har været omkring guldsmed. Så det glæder vi os rigtig meget til at høre noget mere om. Så Jan, hvis du bare tager det. Vi dæmper lige lyset lidt. Ja. Oh. Ah! Det er den anden vej. Sådan der. Ja, ja. Kan I høre noget derude? Det håber vi. Ja, jeg deltog i den europæiske guldsmedekongres ECO 2024 i Sevilla i år. Det er en begivenhed, der holdes hver andet år. Forskellige europæiske lande. I år var det så altså i Spanien. Gangen før var det i Slovenien, og i næste år, i 2026, så kommer der en i Polen. Og det foregår på den måde, at der er en 3-dages kongres med foredrag og posters og så videre. Og så er der en endags ekskursion, og så er der en post-congress-tur, som, så vidt jeg har forstået, det er den eneste gang, jeg har deltaget, kan variere mellem 3 og 6 dage. Denne gang var den på 5 dage. I selve kongressen deltog der omkring 80, og i postkongressturen deltog der cirka 20. Jeg havde egentlig planlagt, at jeg skulle have sagt lidt mere ind om selve kongressen, men da jeg skulle sidde og skulle gøre foredraget færdig her i søndags, så brød min computer sammen. Så det er en tidligere udgave, som ikke har det noget videre, eller faktisk ikke har noget som helst om selve kongressen. Der er kun billeder fra ekskursionen og fra post-kongress-tur. Så det er lidt mere feltagtigt, end jeg egentlig havde planlagt, men det havde under andre omstændigheder været hovedvægt på felten. Guldsmed er jo nogle af de organismer overhovedet, der tilsyneladende reagerer aller hurtigst på klimaforandringerne. Der er et stor mængde af arter, som rykker nordpå, og når man er i Sydeuropa, så er der meget påfaldende, at der er en stor mængde tidligere næsten rent afrikanske arter, der rykker ind i Europa. Dem ser vi også flere af, og der er både nogen, der rykker ind i Sydøsteuropa, nogen, der rykker ind her i Sydvesteuropa, og så er der nogen, der rykker ind begge steder. Og nogle af dem går det forbavsende hurtigt. En af de arter, som vi så, jeg kommer tilbage til den senere, men den hedder Trithemisk kirbi. Den, jeg kan ikke huske, hvornår den første gang kom til Europa, men det er ikke ret mange år siden, og nu er den nået Belgien. Godt nok ikke fastboende, men den er set der. Så nogle af dem går det voldsomt stærkt med. Det har vi også set i Danmark med nogle af de sydlige guldsmede, der indvandrer. Det kan gå meget hurtigt. Alle kender i dag kejserguldsmeden, den findes overalt. Men det første danske fund var, så vidt jeg husker, i 1994. Lille rødøjet vandnymfe kom ind i 2001. Den findes også rigtig mange steder, og nu følger sydlig mosaikguldsmed og sydlige kobbervandnymfer og flere andre efter. Og den kommer der også en masse eksempler på her med nogle af de her afrikanske arter. Her ser vi lederen af kongressen og lederen af post-congress-tur, Florent, som kigger efter en af de mest eftertragtede arter, som er en art, der kun findes i Spanien, Portugal og det sydlige Frankrig. Den hedder Macromia, hvor er det nu lige forsvundet? Macromia splendens. Og den, jeg har desværre ingen billeder af den. Vi så den, og vi så den på det der sted, men en meget stor, flot grøn guldsmed, der kun lever i nogenlunde rene vandløb, og som har en meget begrænset udbredelse. Men det var som sagt den her kongres, jeg deltog i.
Og så er vi ude på den første dag, det vil sige ekskursionsdagen, hvor mange deltog, altså mange flere end dem, der var med i postkonkurrencetur. Det her det er bare en ganske almindelig skovrandøje, men de ser jo lidt anderledes ud i Sydeuropa, end de gør herhjemme. Der har vi den igen. Spøjs nok, så findes der endemiske arter af skovrandøjer på Kanarieøerne og Madeira, og de ser cirka lige så ud som denne her. Men de er deres egne arter, og jeg må indrømme, at jeg ikke helt har forstået det, men sådan er det. Et spøjs plante, der hedder sådan her. Og et andalusisk murfirben. Den første dag på ekskursionen var vejret ikke særlig godt. Det havde godt nok været enormt varmt i Sevilla under kongressen. Vi var oppe på gadetermometeren, viste 44 grader. Men da vi så skulle på ekskursion, så var det ligesom ret køligt og regnfuldt. Og det er ikke ligesom gudsmedvejr. Så vi så ikke så meget på ekskursionsdagen, men det blev væsentligt bedre i løbet af postkongressturen. En gyvelkvæler, jeg har ingen idé om hvilken art. En plante. Dette er en spansk latterfrø, altså en forholdsvis nær slægtning af vores grønne frø. Men det entomologiske islæt i den, det sidder på hovedet. Jeg ved ikke, om I kan se det på det her billede, men så kan I se det, når man zoomer ind. Der sidder nogle små fluer her, som er tilhører en lille familie af fluer, som alle sammen er blodsugere på frø. Her kom så den første guldsmed, en af de en prakværnymfe med en anden art end dem, vi har herhjemme. Sådan en sydvesteuropæisk art, den findes i hvert fald i Frankrig og i Spanien og Portugal. Det var en ret almindelig art, som vi så flere gange på turen. Men den er jo meget nydelig med den der røde underhale der. Det her, det er hannen. Her har vi hunden. Og her har vi så en slægtning af den, der har været herhjemme, der hedder lille tangguldsmed, og som stadigvæk findes ret almindelig i Sverige. Den hedder, vores tidligere art hedder Onychogramphus forcipatus. Den hedder Uncatus og er en lille smule større og har lidt andre tegninger på forkroppen. De ligner hinanden temmelig meget. Vi så i alt 4 arter af Onychogramphus på turen, og de 2 af dem er meget sjældnere end de 2, jeg har nævnt. Vi så også den der også findes i Nordeuropa. Den, der har været i Danmark, den har kun været i en lille bæk ved Herlufsholm, og da den blev rørlagt, så var den ikke længere i Danmark. Det er cirka 100 år siden. Så blev der fundet sådan en stor, flot græshoppe. Egyptium. Bier var der også. En uldbi af en slags. Jeg tror nok, det er den her. Men det er i hvert fald, slægten er i hvert fald god nok. Her kan man se, at han og hun er ikke lige store. Hvor store er de? Fordi de ser umiddelbart store ud. Ja, de er ikke så store. De er en lille smule større end den, vi kalder stor uldbi i Danmark. Hvor stor er den? Ja, den er jo lidt mindre. Sådan her. Ja. Okay. Ja. Og her har vi så en af de arter. En anden af de meget almindelige arter, den der hedder på dansk, bliver kaldt flammelibel, og som det er en af dem, der er rykket ind i Danmark i de aller seneste år, og som formentlig i hvert fald har ynglet. Om den kan overvintre, det ved vi ikke helt, men den bliver der set i ret stort tal nogle gange. Det er endnu ikke meget set i Danmark, men det kommer nok. Det er jo svært at undgå. Men det var i hvert fald en af turens almindelige arter.
Og her er en anden naturens almindelige art, der er en art af blåpil, og Titrum chrysostigma, som var den almindeligste art af blåpil, vi så på turen. Men der så vi også 1, 2, 3, 4, 5 arter, så vi kan huske dem. Og den her var klart den almindeligste. Mere almindelig end de 4 andre til sammen. Der er ikke nogen guldsmede. Det er bare sådan, som vejret var på ekskursionen. Lidt skiftende. Og meget af landskabet så sådan her ud. Så noget småbjerge med korke og sten i skov på. Mest sten i faktisk, så kernesten. For den var ret dekorativ, den der. Jeg ved ikke, om man skal kalde det en vinterstander, men i hvert fald en visning. Det her det er en knopurt. Det gættede jeg ikke lige, da jeg så den, men det er det. Og her har vi så en blåfugl, som er en meget nær slægtning af vores almindelige blåfugl, men som man regner med er en anden art. Den regnes fra en anden art, men den er meget tæt på almindelig blåfugl. Og så sidder der en lille båndflue ude i siden, som er den, jeg ikke helt har fået bestemt. Jeg er dog ret sikker på, at det er en slægten af god nok. Hvis I ikke kan finde den, så sidder den ude til højre. Helt ude til højre. Er der også en marinsidsel, den sidder? Nej, det er den der knopurt. Det er knopurten, okay. Ja, det er en meget tornet knopurt, og det her det er en meget nær slægtning af vores rødplettet blåfugl, men det regnes også fra en art, men det er en meget nær slægtning. Det er så jeg tror, det er en slægtning af hvad hedder det, artiskok eller sådan noget. Det er i hvert fald noget tidsleragtigt noget, men jeg tror nok, den er beslægtet med artiskok. Så var der sådan en spøjs silke, snylteplante her. Det var den første dag, hvor vejret ikke var så godt, så der var ikke så mange guldsmeder at fotografere, så det blev til flere planter, end det gjorde de andre dage. Jeg ved ikke, hvad det hedder, den silke, men det er i hvert fald en silke. Nå, så kom der den egentlige guldsmed, en slægtning af vores hjemlige fjerbenede vandnymfe. Der er 2 arter i Spanien og Portugal, som ikke findes i resten af Europa. Og hvis, jeg kan ikke huske, om de er i Nordafrika, men de er i hvert fald ikke i resten af Europa. Vi så desværre ikke den anden, altså jeg gjorde ikke i hvert fald. Der var et par stykker, der så en af dem et sted. Den er rød, den havde jeg godt givet at se. Men den her så vi mange steder, den var ret almindelig. Den har de samme brede ben som en fjerben. Jeg ved ikke, den der har navngivet den har åbenbart synes, den havde endnu bredere ben, for den hedder Latipes. Men, og her er en meget nær slægtning af vores stor farvevandnymfe. Men det er altså den art, der afløser den i Spanien. I hvert fald den sydlige halvdel af Spanien. Der er sådan en overgangszone, hvor de godt krydser lidt, men man regner dem for 2 forskellige arter. Den er også en lille smule mindre, men den minder meget om stor farvevandnymfe. Her igen. Snurre grælsi. Det er simpelthen designet til at sidde på sådan de her stænger. Altså, Ja. ikke? Jo, de sidder meget tit på sådan noget i hvert fald. Ja. Det gør det. Og det er så hunden af den almindelige art af blåpil, Chrysostigma, som vi så han tidligere.
Ja, det er den igen. Hvorfor kom den nu? Hvad pokker skete der? Jeg tror, den hoppede hen til enden. Jeg kom til at trykke på noget forkert. Pokkers. Nå. Så må jeg lige gøre det her. Så mange gange. En anden stor græshoppe, som ifølge ekskursionslederen er temmelig sjælden. Det siger, det var ikke noget, jeg vidste noget om, men det var fordi, han sagde, at de andre græshopper, vi så, den er kommet, den er almindelig, den er almindelig, den er meget god. Så skulle vi hen et sted at spise, og det var den her nydelige lille by, som der er altså nogle nydelige byer i Sydspanien. Men det var nu ikke det helt store at se husmed eller sommerfuglmæssigt eller insektmæssigt i det hele taget på stedet, men der var der flot. Og meget spansk. Det er sjovt med de der rødder, der sidder sådan der. Ja, det er, hvad hedder det, skovvejnøjen igen. Og pænt lille klokkeblomst. Jeg ved ikke, om man kan kalde den lodden klokke. Hvis det betyder mollis. Og det er den der i hvert fald. Blød eller sådan noget. Og en træksnærle, og den er vist bare noget forvildet noget, hvor den anden er en god hjemmehørende art. En af de almindeligste fugle på turen var grå fluesnapper. Den her var også på det her sted en del klippesvale. Nå, så er vi kommet ud til sådan en lille sø, der ligger ude i noget korkeskov. Det var et meget, meget fint sted. Og der var også et sommerfugl. Det her, det er en af de to spanske slægtninge af den, der findes i England og andre steder i Nordeuropa, der hedder Titunus, som også har været angivet fra Danmark, men hvor det er lidt tvivlsomt, om den nogensinde har været fundet her. Men der er et angiveligt gammelt fund på landet. Og den her, den ligner meget, men det er altså en anden art. Den ser ud på oversiden. Den har meget kraftige ansamlinger af duftskæl, kan man se der. Det er kraftigt. Og en lille busksommerfugl, Satyrium esculi. Og her er den blevet fanget af noget. Det ligner på mig en kameleonedderkop, men hvad ved jeg om den slags? Noget i den stil. Kameleonedderkopper er jo meget almindelige i Spanien, så det lyder som rimelig gæt. Okay, hvad ved jeg? De der dyr med for mange ben og for få vinger, det ved jeg ikke meget om. Svalehælder så vi også et par steder. Jeg havde også et billede fra et andet sted, som er en meget pænere en. Den havde jeg ikke nået at sætte ind. Det var en af dem, jeg skulle have sætte ind. Søndagsmænd. Og en spansk udgave, eller en af de spanske slægtninge af den, der hedder Galatea, eller skakbrændrænøje, som også findes i Nordeuropa, inklusive England, og er fundet nogle få gange i Danmark. Men det er en af de andre arter i slægten. Hvor der er 3 eller 4 arter af slægten i Spanien, og den ene af dem så er Galatea. Vejerne også så vi nogle enkelte steder. Og en lille guldsommerfugl så vi sammen også. Og det er en Leptotes piritius, som er en meget vidt udbredt art. Den findes også i Asien og nede i Afrika og sådan noget. Men i Europa er den ikke så, at du får ned i sydpå. Her over siden. Og
Det her er en okkergul bredpande. Eller hvad det hedder. Skråstreget bredpande hedder den i vores dag. Og en tusindkylling, der ikke er rød, men gul. Fin græshop med blå bagvinger. Jeg er ikke helt sikker på, at det er sådan en. Og en anden en i samme slægt. Jeg tror, det er to forskellige, men helt sikker er jeg ikke. Men jeg tror, at jeg fik bestemt med sikkerhed. Og en lille bitte knæler. Ja, det ved jeg ikke bare. Det måske. Ja, måske. Så fandt jeg også sådan en. De er fede. Det var den eneste, vi fandt på turen. Den var en vis lykke. Der var en del mennesker på turen, der ikke havde set sådan en før. Lad os fortælle lige, hvad det er. Det er en solifug, som er en række af spindlere, som altså beslægtet med skorpioner og edderkopper og sådan noget. Men det Camel Spider hedder de på engelsk, Okay. Ja. hvis de siger på noget mere. Og hvad er størrelsen på sådan? Den der var ikke så stor, den var sådan her. Nogle af arterne kan jo blive vældig store. Ja, jeg har set nogle voldsomme nogle i Afrika. Ja. Altså. Og de store af dem, de løber så hurtigt, som man drømmer ikke om. Jeg har aldrig set nogen invertebrater kunne løbe så hurtigt som det der. Det er helt vildt så hurtigt, de løber. En havs lange ben. Den der løb ikke så hurtigt, men jeg ved ikke, om den havde det lidt dårligt eller sådan noget. Men den kunne godt bevæge sig, altså. Men den var ikke så voldsomt hurtig. De kan ikke spille med. Nej. Og Og de er heller ikke giftige. De bider, de har meget kraftigt bid, men de har ikke nogen gift. Så var der også nogle skildpadder. Den, der hedder Maurus lebrose. Det er, tror jeg, altså slægten hedder mauriske skildpadder nu, og tidligere var der kun en af dem, nu er der vist tre. En i Sydøst og en i Sydvesteuropa. Altså, jeg mener, at der er en til et eller andet sted, som jeg har glemt, hvor jeg jeg kan ikke huske, om den jeg har dens navn. Men altså, dengang de var en, så havde de mauriske sumpskildpadder. Og det der, det er en gambusia, altså en lille ungføden tandkarpes, altså beslægtet med gubier og platier og sværdrager og den slags, som er indført for at bekæmpe moskitoer, og de er en plage. De er nu på EU's sortliste over invasive arter, man ikke må flytte rundt på, men altså i Spanien er de ekstremt mange steder, og de er ekstremt talrige, som man kan se her. Og Florent, han sagde i hvert fald, at den der sø, vi var ved, den var stadigvæk god, men den her var væsentligt bedre, inden at der kom så mange kambusiaer, som der er nu. Det er gået noget ud over nogle af guldsmederne. Men ja, gør de så der større? Holder de møttene væk? Ja, i et vist omfang gør de jo, men ja. Også alt muligt andet, ja. Jeg var egentlig lidt forbavset over, at det betyder så meget for guldsmederne. Det kan selvfølgelig være, at de bare spiser deres mad. Jeg synes, de er så små, så guldsmedavlen skal ikke være ret store, før at det der fødenet, det er vendt på hovedet. Kan man tænke sig, at de spiser æggene? Ja, måske. Jamen, det er bare ikke mange guldsmedspor, det er egentlig et eller andet. Og ja, det er selvfølgelig rigtigt. Men de kan selvfølgelig godt spise de helt små. Og det kunne også være, at de bare spiste alle daphnierne, så de små guldsmedlarver ikke har noget at spise. De dør af sultstakler. Ja, jeg ved det ikke. Men han synes i hvert fald, at det var blevet meget dårligere, efter at gambusia-bestanden var blevet så stor. Her har vi så en ganske almindelig stor kejserguldsmed, som også er der. Den er også i hele Afrika. Så den er meget udbredt. Og her har vi rødhåret hedebælt, som også er en af dem, der er på vej ind i Danmark, og som vi har fået i de senere år hertil. Og dernede var den almindeligste
Hedlibæl, vi så. Men vi så nu ikke så mange hedlibæller i det hele taget. Det der er en stor blåpil, og den er bare taget med, fordi at viser, den så vi også. Men det var nu faktisk en blåpil, vi så færre dag, tror jeg næsten. Ikke den, vi så den færreste steder, men nok færreste eksemplarer. Og her har vi igen den her farvevandnymfe, som svarer til vores store farvevandnymfe i Snorbalti. Og her var et lokalt hit. Almindelig vandnymfe. Nej, sagde Florent, den er sjældent i Andalusien. Men også på Nordeuropa var ikke så imponerende. Den var der. Så er denne her. Det er den så vi en del steder. Det er den tredje art i den slægt, som rummer stor og lille rødøjet vandnymfe. Den ser bare ikke ud som de andre. Den har ikke røde øjne, men den hører til den slægt. Det er det. Nå, så jeg ved ikke, hvorfor det kom igen nu. Men det var nok fordi, at... Ja. Ja, det var det, jeg fortalte i begyndelsen. Og vi så den, men ingen fotos. Det er så, kalder man det iberisk eller nordafrikansk hvalhæl på dansk, det kan jeg ikke huske. Den findes i hvert fald både, det er sådan en Ibero-Maghreb-art. Og det er en nær slægtning af den, man også kalder sydlig eller sydeuropæisk hvalhæl, men det er en egenart. Og det er den, der findes i Portugal, Spanien og det aller sydligste Frankrig i Provence. Og i hele resten af Europa er det den anden. Jeg vil ikke påstå, at jeg med sikkerhed kan huske, hvordan man kender dem fra hinanden. Den er nu meget godt fundet på. Ja, det synes jeg også. Det er så den art, som vi har haft i Danmark, og som stadigvæk er ganske almindelig i Sverige. Vilde tangusmed hedder den på dansk. Unifugopus fructipatus. Og der var igen denne her pragtvandnymfe. Og igen denne her slægtning af fjerbenet vandnymfe. Og her igen en af de afrikanske arter, der er rykket ind i Europa. Trithymus annulator, ganske almindelig i det meste af Afrika, men ret ny i Europa. Men kom de fra Afrika ind til Europa? Hvordan de her? De flyver, ja. Ja, men de kan jo så godt klare distancen. Ja. Ingen problemer. Husmed kan blive sindssygt langt. Yes. Men er der så, jeg sidder og tænker på, er der så, fordi hvis nordgrænsen ligesom bliver rykket op, betyder det så omvendt, at er der sydlige dele, hvor at det bliver for varmt eller for tørt? Eller? Jeg kunne godt forestille mig, at der kunne blive et problem sådan, i de allervarmeste dele af Afrika, ikke? Men de findes, altså jeg tror den her, og også den anden kirke, som kommer til om lidt, jeg tror mener, de findes i nærmest hele Afrika. Så de kan bare godt lide varme? Ja, så altså, det kan godt være, at der kan komme nogle allervarmeste dele, men de vil være i begge ender af Afrika i hvert fald. Og på det tidspunkt så regner man med, at det var denne her, at de der to Trithymisarter, som først ville nå Nordeuropa, og den er kommet ind lidt før Kirby, men Kirby den rykkede endnu hurtigere, det var også den, der nåede Belgien først. Der var nogen, der havde haft et vedmål om, hvad for en af dem, der først blev set i Benelux. Men Kirby vandt, og det var lidt af en overraskelse. Det er hunden, at vi lige så. Det her har vi så Kirby. Hvor mange af guldsmedene har egentlig de her store forskelle på hanner og hund? Rigtig mange.
ved vi noget, er der noget, altså hvad er årsagen til det? Ved vi det? Jeg ved det ikke. Og er det ikke mere... De er jo synsdyr, så Ja. de har måske mere brug for det end så mange andre. Altså, mange andre insekter, de snuser sig jo frem, men det tror jeg ikke guldsmede, de gør. De kender hinanden. De har de der store klukker, ikke? Så. Og er det ikke meget mere udbredt hos guldsmede end hos mange andre? Jo, altså der er også en del sommerfugle, der ser forskellige ud, men nok ikke så mange som guldsmede. Ja, nærmest alle guldsmede, men så er der en hel del, især vandnymferne, hvor der pludselig så er nogle af hunderne, der alligevel ligner her. Men altså, kan der andre overfor. Det er igen den almindeligste af dem. Det her det er en lidt spøjsart, varieret i rene, som er sådan en lidt... I trupperne har man en del guldsmede, som sådan er tusmørkeaktive, enten i dæmringen eller i skummeringen. Og det har vi ikke ret meget af i Europa. Men den her er faktisk, den kan også godt flyve lidt rundt om dagen. Men så gør den sådan inde i skyggerne, eller det meste af tiden. Så vi var ved sådan en flod, og der var sådan en brink, som var sådan hulet lidt ind. Så fløj den rundt ind under brinken derinde, sådan inde i mørket der. Og så en gang, så kom den lige ud. Og jeg lykkedes mig at tage det der ene billede. Det var en spøjs en. Men en morgen, der var stået tidligt op på hotellet, så var der to, der fløj rundt uden på hotellet kl. 5 om morgenen langs med en hæk på fuldstændig samme måde, men da det blev ordentligt lys, så var det væk. Hvilket en af de andre deltagere fra Malta var meget sur over, for han havde aldrig set den. På en eller anden måde, så havde han lykkedes ham at miste den. De 2 gange dage, vi så den ellers. Men, og han var ellers en, der havde været med mange gange. En flodguldsmed, altså samme slægt som dem vi i Danmark kalder almindelig flodguldsmed, der er flere arter. Vi kunne have set en mere, men det bliver kun til den der. Her har vi en af deltagerne. Werner fra Grækenland, men fra en af øerne, nu kan jeg ikke huske, Kreta måske, det kan jeg ikke lige huske, som arbejder med guldsmed professionelt. Og Hilde van de Worte fra Belgien. Jeg synes, det var sjovt, at det var, nu er jeg mest vant til at komme i sommerfuglekredse ellers, og jeg vil sige, at kønsfordelingen blandt guldsmedefolk er væsentligt mere lige, end den er blandt sommerfuglefolk. I hvert fald, hvis jeg skal dømme ud fra det her. Endnu en græsser om en samme slægt, som en vi just har fundet i Danmark. På fjorden. På fjorden. Men det er dog ikke den samme art. Den kunne man også godt have set i Spanien. Jeg så nu ikke nogen. Okay. Få det til andet end en af dem, vi også har i Danmark. Men jeg synes ikke, den ser helt rigtig ud. Jeg havde da siddet og prøvet at finde ud af, hvad for nogen der var i Spanien. Hvad siger du? Selv kunstnerne, der kommer ind fra Afrika, hvordan laver de ged i økosystemet? Det har jeg ingen anelse om. Okay, så de gør måske ikke så meget? Nej. Det er en invasiv art. Nej, de er jo ikke invasive, når de kommer selv. Det er jo fordi klimazonerne rykker sig, og så flytter de med deres niche. Der er ikke noget, der tyder på, at de... Altså, der er jo arter, der forsvinder, men det er jo nok mere på grund af klimaet, end det er på grund af konkurrencen. Det kan selvfølgelig godt være på konkurrencen. Man mener faktisk, at det er en medvirkende årsag i hvert fald, til at arter som højmosemusikguldsmed og sivmusikguldsmed er gået tilbage i Danmark, at kejserguldsmeden er rykket ind, fordi den er enårig i sin livscyklus, modsat de andre er 2-3-årige, og fordi den nu kan klare sig godt her, og er dominant, fordi den er så stor, så betyder det nok noget for de andre der. Men altså, det er jo naturligt nok. Vi ligger bare der, hvor den hører til.
Nu, det gjorde vi ikke før. Det var så en voksen af den, vi så før, det andalusiske murfyrben. Og endnu en unge. Den samme. Og en grønbroget guldsummerfugl. Dog ikke den samme art som i Danmark. Man opdeler den i to, og de er fuldstændig umulige at se forskel på. Og man kan faktisk heller ikke rigtig se forskel på genitalierne, men til synligheden har de så ikke noget videre med hinanden, og man kan adskille dem kemisk. Jeg skal også til at sige, hvor ved man fra, at de ikke parer sig med hinanden, når man ikke kan se forskel? Ja, men det kan man nok se genetisk. Nå, okay. Så de kan til synligheden se forskel, men det er noget mærkeligt noget, og det er ikke helt afgørende. Men man regner dem for to forskellige arter. Men det er det, hvis også var fanget, den, der var fanget tidligere. En ordentlig klipper. Da jeg tog det billede, havde jeg slet ikke set knæleren, så jeg fik aldrig noget ordentligt billede af den. Og først, da jeg kom hjem, den er også kun 5 gange større end sommerfuglen. Jeg opdagede den først, da jeg så på billederne hjemme på skærmen, da jeg kom hjem til Danmark. Så virker camouflage. Ja. Jeg går ud fra, at det stadigvæk er den der slægtning af almindelig blåfugl, men det kunne også godt være en anden en, som jeg lige har glemt, hvad hedder. Endnu en græshoppe. Det ligner sådan en hedeskrætte-agtigt noget. Ja, men jeg er rimelig sikker på slægten i hvert fald. Men, Hold da. jeg er ikke sikker på, hvad det er for en. Jeg sad og kiggede på dem, og jeg kunne pænt ikke finde ud af det. Sig noget, ja. Ja. Ja, så langt er jeg også med. Men og det irriterede mig lidt til, den kan jeg da godt bestemme. Det plejer jeg at kunne, men når jeg sidder og kigger på det, men det kunne jeg ikke. Det er i hvert fald en sandspringer. Og det der er to sandspringer. I er færdige med at lave flere sæt. Jesus. Det er den samme almindelige blåpil, som ikke har... Det er formentlig en skade fra dengang den forvandlede sig fra larve til guldsmed, og har siddet klemme i et eller andet, eller sådan noget, og så har den fået den der mærkelige person. Den kan godt flyve, men det er så underligt ud. Og her har vi så igen den her flammelebæl, som vi også har set tidligere. Altså en af de arter, der er på vej ind i Danmark. Her har vi en af de sjældne. En Cyanateren Cleolescens hedder den. Den er altså i familie med flere af de... vi har jo 5 arter af den slægt i Danmark. Hesteskovandnymfer og hvad hedder det på dansk ellers? Månevandnymfer og spydvandnymfer og hvad hedder de 2 sidste? Hue og flagermus. Flagermus og... Ja, det hedder den ikke huvevandnymfer. Den sidste. Jo, hue og flagermus vandnymfer. Jo, det er den slægt. Og det her det er en ret lidet udbredt art. Især efter at de italienske lige er blevet til en anden art. Det er udbredelsesområdet endnu mindre. En af deltagerne fra Polen, Agnieszka fra Polen. Og her kommer så en af de sjældne arter. En anden blåpil og Tetronitinerve, som er en Iberomacaque en del. Så jeg tror, der kommer et kort, så vidt jeg husker. Jeg forstår også på Sardinien, men det er så det. Ja. Sådan en nordafrikansk og iberiske halvø og Sardinien. Og den er i tilbagegang i Spanien, fordi mange af de steder, hvor den findes, der er mere og mere udbredt tørke. Så den forsvinder fra en del steder. Florent var
inde på, at den kunne gå hen og forsvinde fra Spanien i det hele taget. Altså, kunne du forestille mig, at der må være nogle af de nordlige der har en chance, men i hvert fald, så er det en sjælden art, som alle folk var meget glade for at se. Nej, nu gjorde jeg det igen. Ej, hvor åndssvagt. Hvor åndssvagt, nej. Hvad skal jeg gøre? Du har gjort det omvendt, skal jeg gå det. Kunne det gå baglæns? Ja, det er det, jeg tænkte. Det var også åndssvagt. Det virker alt over. Det gør det faktisk. Så kom vi tilbage til den på vej. Jo. Ja, så kom vi tilbage. Det var godt. Det er den samme. Nej, læg mærke til de meget lyse vingemærker til stigma der, ikke? Det er en af de ting. Og så er den hele taget meget lys. Det igen. Vi så den kun det ene sted, men der var en del af den. Og her er en anden art, den har vist nok været i Spanien, i det sydlige Spanien, sådan også fra lidt ældre tid, men det er helt klart sådan også en art, der breder sig meget, og sådan en, der er udbredt i det meste af Afrika. Og vi så den adskillige steder, og dem, der havde været i området før, de sagde, at de aldrig set så mange af dem. Så det er også tydeligt en, der bliver flere af grund af klimaforandringen, selvom den ikke er helt ny i Europa. Cygnus torridus, de lever altid, cygnuserne er altid ved rindende vand. I Asien, der har jeg set en, som altid er ved vandfald. Den her var selvfølgelig lidt mindre krævende end det, men nydeligt dyr. Han laver det meget ildkrævende siden, der skal røres rundt i vandet, for at de har det. Det kunne man godt forestille sig. Den her, den satte sig... Nej, hvor er den pænt. Det var meget, meget, meget varmt, og den satte sig sådan nærmest dykkede hælnokkerne der, eller vedhængende der i vandet. På et tidspunkt så det også ud, som om den havde et lille stykke af bagkroppen nede, og det var altså ikke, fordi den skulle lægge æg eller sådan noget, det er en han. Den skulle bare have det, den skulle bare køles af det der vand der. Jeg så et billede for nylig af en anden art, der også... Min røv svede. Jeg så for nylig et billede af en anden art, som også sad på den måde, sådan med støbet halen i noget køligt vand. Og jeg tror også bare, at det, den sidder så tæt på det kølige vand, gør, at der er nogle grader koldere. Ikke? Og det er ham fra Malta, som var meget sur over, at han ikke fik sin på jer. Og det er ham, der skal arrangere den næste kongres. Adam Tarkowski fra Polen. Jeg vil ikke melde ud om, hvor i Polen det bliver endnu, men i solen bliver det. Er det hver år? Det er hver andet år. Hver år. Ja. Så det er 26, ikke? Ja. Og der har vi så Hildegard, som vi har set før, og Gert Knif. Han var en spøjsfyr. Han var meget, meget dygtig. Og han havde også sin kone med, og så var han delvist crossdresser. Nogle gange så havde han kjole på. Det var meget hyggeligt. Han var meget dygtig. Jeg kan ikke rigtig se, hvem det er, der går foran dem. Det er muligvis den der i det andet. Det var jo bare ham, der havde dyrene der. Så kom vi til et sted, hvor vi skulle se en meget, meget sjælden art. Det var her. Og alle ved jo, at grusmedlaver stort set altid lever i vand. Jeg fik aldrig taget noget ordentligt habitatbillede af stedet, men så var det jo godt, at Google-bilen var der 14 dage efter mig. Fordi det ser præcis sådan der ud. Og
I kan jo se, hvor meget vand der er ude til venstre, men det er altså ikke der laverne bor. Det er det der i højre side af vejen. Der er nok, de dybe steder er der nok 10 cm. Og det er måske, jeg ved ikke om det er 30 cm bredt eller sådan noget. Men der er vand. Der er vand, Ja. men det er ikke meget. Der siver lidt vand der langs med, og Ja. nogle steder er der nogle pools på 10 cm. Hold da op. Det er endnu en af de her arter, som er i familie med den her lille tangkuldsmed. Det er en art, som er nybeskrevet fra 2020, Unigomphus casuma, og den er kun fundet i Spanien. Her står Adam fra Polen og en tysker, som jeg har glemt navnet på, og kigger på en, der sidder der, eller også nede der fra en lav. Det kan jeg ikke helt huske. De står og kigger ned på stedet. Og her har vi den. Ja, det er opkaldt efter den flod, hvor den blev fundet først, som ligger lidt længere nordpå i Spanien, på østkysten. Her har vi verdensudbredelsen, som er kendt nu. Det kan da godt være, der bliver fundet et par steder til, men den er i hvert fald sjælden. Og dens nærmeste slægtning er en art, som er endemisk på Atlasbjergene i Marokko. Og hvis jeg har kortet med den, så har der været 2 pletter på, lige ved siden af hinanden. Hvor godt er guldsmedene undersøgt, og i Afrika, altså Men ret godt i denne her del af verden. Der er jo ikke så mange guldsmede i verden, altså. Der er jo noget per guldsmeden, der er fugle, for eksempel. Altså, der er 6.500 eller sådan noget. Det er jo ikke voldsomt. Og mange af dem, altså de bliver hele tiden fundet nye, ikke? Men det er ikke, altså det er ikke noget, du kan sammenligne med dine dyr, vil jeg sige. Ikke? nej. Ja, rimelig godt kendt. Ja. Men altså, vi har fundet nye. Men altså, den der Atlasbjerg, den er garanteret meget, meget, meget sjældent. Det kan da godt være, at den er 5 steder til, at Atlasbjerg, man ikke har fundet nye. Men altså, og den her er måske også, det kan da være, der er en plet til et eller andet. Altså, så en plet med 5 pletter, mener jeg ikke, men jeg tror ikke, Men jeg tænkte, det kunne jo også være noget, der var kommet fra, altså oprindeligt jo fra Afrika. Men så er det igen, jeg ved ikke, hvor godt undersøgt guldsmed i Afrika. Altså, jeg tror ikke, den der findes i Afrika. Den nærmeste slægtning er i Afrika, de er jo på et eller andet tidspunkt hængt sammen. Som en art, men altså, jeg kan ikke huske, hvornår de siger, spillet er. Men altså, det er de er tydeligt forskellige. Der er den igen. Det var den, som alle folk er. Den var vi blevet skuffet, hvis vi ikke så. Ikke fordi den ligner alle de andre, men vi vil gerne se den. Og her har vi så en lille blåpil, som i Danmark er en ret sjælden art over i Jylland. Den er også ganske almindelig i Sverige. Den så vi 2 steder, tror jeg. Og også de her meget lange, smalle, lyse vingemærker. Her har vi hunden. Det var meget sjovt, den der lille grøft med det der sivevand med Unigomphus casuma. Der var, altså det var en strækning på måske 30 meter, hvor den var, eller sådan noget. Måske 40, ikke mere. Og så var der lige opstrøms det, var der sådan en strækning på en 30-40 meter, hvor der var en lille blåpil, men de var også adskilt. Og der var en lille smule mere vegetation der, hvor der var en lille blåpil, men det var det eneste forskel, man kunne se. Men,
Det er også en af de arter, som er kommet ind fra Afrika, lidt tidligere end de to trisemisser. Det er hunden. Den er lidt sjovere at se på. Den ser jo sådan her ud. Det er sådan en ret lille art. Og i Afrika har man lige opdaget, at den er to. Men vi har nu kun den ene art i Europa. I Afrika skal man ret langt sydpå for at finde den anden. Men de ser meget ens ud. Det kan vi se later igen. Og her har vi så den sidste af de unicornfusser, vi skulle se. Altså de her tangkulsnede. Det er den, der mindst ligner de tre andre, ser jo ret ens ud. Og den her er sådan en bleg sandfarvet ting, som også er sådan en i Biomagreb en del, og som også regnes for truet i Spanien. Der har vi verdensudbredelsen. Den var vi også glade for. Også fordi den mindste ser lidt anderledes ud end de andre. Den er ikke lige så køn som de andre, men den er mindst anderledes. Det var sjovt hovedet, den har. Ja, den drejer, den er ved. Jo. Den kigger op. Ja. Og endnu en af dem, der er rykket ind i Europa. En lille bitte sort en. Der er jo to små sorte nogle. Den anden så vi ikke. Jeg kan ikke lige huske, hvad den anden hedder. Ja, de er begge to sådan nogle nye vandrede nogle. Ganske lille en. Her er turens eneste anden danske deltager. Ja, selvfølgelig. Du kan godt kende ham. Ja. Ja. Han brillerede med, at den dag, hvor han ankom, der havde han lagt sit kamera ned i en taske, hvor han ikke havde lukket sin vandflaske eller sådan et eller andet, så det var blevet ødelagt. Så vi brugte en af dagene på kongressen. Kongressen den var meget spansk, så der var jo 3 timers middagspause, og man havde lidt tid. Så var vi ude og lede efter et nyt kamera til alderen, og han bandede over det hele tiden. Jeg tror, han fik taget nogle udmærkede billeder alligevel, men han kunne ikke få et, der var lige så godt som det, han havde ødelagt. Men der var ikke så meget at vælge imellem. Men han fandt dog et, som hans objektiver kunne gå på, og så han fik taget nogle billeder. Men, en lille sort igen. Og det eneste andet eksemplar, jeg så, var lidt vandskabt. Det er Ilana igen, og så Nick, som på trods af navnet er en kvinde fra Holland, og så Damkan, som er Slovenien fra Slovenien. Det var også ham, der lavede det i 22. Hvor jeg altså ikke var med. Og så den sidste art, vi så af blåpil, hedder på engelsk long skimmer, og den er stor. Den er betydeligt længere end en stor blåpil, men den er også tyndere. Endnu en afrikansk art, som dog vist har været det allersydligste Spanien, også fra mere eller mindre gammel tid, men rykker nordpå og bliver mere og mere almindelig. Udbredt i det meste af Afrika. Og her har vi en af tyskerne igen. Kan I ikke huske, hvad han hed? Og endnu en flammebæl. Og endnu en Triceratops.
Den er meget fin. Hvis man ikke har noget mod det. Ja, absolut. Ikke nogen der om. Så velværet. Ja, de er meget tykke, de bliver kaviarpsnuser. Jeg havde også en tidligere, muligvis den samme art, jeg er ikke helt sikker. Og så jeg endnu en af de der iberiske svale, eller hvad man skal kalde dem. Den var helt nydelig. Jeg kan se, hvor tyk den er. Den har ikke spyttet puppevæsken ud endnu. Så den var endnu nydeligere end den anden. Så har vi de to tyskere, jeg ikke kan huske, hvad hedder. Den ene er den samme, jeg har set et gang før. Det kan jeg godt huske, hvad hedder. Kæft, en stor kultur. Ja, det hedder Gustav. Så var der en del af sådan nogle her, dem så vi et par steder, sådan en meget stor. Det er jo en slags gravevævs. Den lever af næsehornsbillarver og andre store billarver. Vist overvejende næsehornsbiller, tror jeg. Det ser store ud. De var meget store. Ja. Altså, det er sådan noget her. De ser meget drabelige ud. Man skal vel have en vis pondus, hvis man skal kunne slæbe på næsehornsbiler over det. Noget størrelsesforskel på kønnene. Jeg ved ikke, hvad det er, den der hund har fedtet sig ind i, om det bare er pollen på den der plante der, men den er noget støvet. Og en eller anden tømmerbil, altså jeg skulle ikke sige, hvad det er for en. Den kender vi jo fra hjemmefra. En af dem, der er rykket ind i Danmark. Er sgu også ret stor. Det er den. En fluerværd. Ja, det er præcis. Men den er ikke noget mod den der væbs, kan jeg godt sige det. Nej. Og man sidder og fedter med frit. Ja, okay. Hvorfor gør du også det? Ja, den tror jeg nok, jeg fik sat navn på rigtigt. Jeg er ret sikker på, at det må være det. Det er i hvert fald en hummelflue, og jeg tror, det er den der. Så er der ikke så meget tilbage. Det var den allerførste Unifugomfus, vi så. Den så jeg så igen til sidst, men kun helt nyforvandlet. Vi så et par stykker her, som sad på stenene og prøvede at puste vingerne op. Prøvede at få fred til at puste vingerne. Ja. Hildegard og Elene, og så en, jeg ikke kan huske, hvad hedder, hun var slovener. Men der var 2 slovenske piger, dem er jeg også spændt på. De førte så ud. Det var så det andet eksemplar, der var kommet lidt længere i forvandlingen. Og det er igen den almindelige, den vi også har i Nordeuropa. Lille tangbulsmed. Og nydelige blomster var mange steder. Og der er de her rødklippede blåfugl slægtninge. På en af dem kløver. Og det er den her Leptosis pericius igen, som vi har sagt en gang før. Og så slutter vi, som vi næsten begyndte, med en spansk latterfrø. Slut! Nu uden fluer. Nu uden fluer, ja. Hvis, Ja! Hun vækker længe. ja, hvis nu der sidder nogen og tænker, at de godt kunne tænke sig
at tage med på den der kongres i 26. Ja. Hvordan gør man? Hvad er det? Kan du sige lidt om det? Ja, altså jeg havde godt hørt om, at det var noget, der eksisterede, men det var sådan lidt tilfældigt, at jeg bestemte mig til at tage med. Og det var i virkeligheden, fordi jeg i 23 var jeg på et par ture til Sverige for at se nogle af de her arter, som vi ikke har så mange af herhjemme. Blandt andet den her lille tangguldsmed og lille blåpil og kongeguldsmed og ja, det var mest det i virkeligheden. Mest kongeguldsmed, jeg var taget afsted for. Og der var jeg, den ene dag var jeg alene, og så næste dag, der tog jeg med på en ekskursion for den svenske Troldsländerforening. De har simpelthen en forening i Sverige, som kun er for guldsmeden, eller for guldsmede elskere. Der sagde Magnus, som er formand, eller ordføreren for Troldsländerforeningen, du skal da tage med for det der. Det er snart sjovt. Ja, det skal jeg måske. Og så da tilfældigvis så det på Facebook, at nu var det der snart, så tænkte jeg, jo, det gør jeg sgu. Og det fortrød jeg ikke. Jeg synes, det var en enormt hyggelig tur. Det var en spændende kongres. Der var mange sjove foredrag. Det var de første 2 dage var det sådan de mest videnskabelige foredrag, og den sidste dag var det sådan lidt studenterprojekter. Og nogle af dem var også interessante, men der var også nogle af dem, der var mindre spændende end de første. Og der var også nogle af de andre, der var lidt kedelige. Men der var mange gode indlæg, og vi havde det hyggeligt, og den der postkongrestur var fed, hvis man godt gider at se nogle dyr i felten af forskellige slags, og være sammen med nogle hyggelige mennesker, som man ikke har mødt før, men som man egentlig godt kunne tænke sig at møde igen. Men altså, det hedder jo European Congress on Odontology, og hvis man googler det, så kommer det frem, og så kan man melde sig til. Men altså, det er jo ikke... Jeg tror egentlig, jeg så linket på Troldsländerforeningens hjemmeside. Det var egentlig der, jeg fandt invitationen. Det var ikke på Facebook, det var på Troldsländerforeningens hjemmeside. Men altså, jeg vidste jo, at det ville komme, fordi Magnus der havde sagt eller omtalt det. Jeg havde godt hørt om det før, men det var ikke noget, som jeg havde tænkt mig at tage med på, før jeg hørte det fra Magnus. Ja. Koster det noget? Ja, det gør det, men det var ikke særlig dyrt. Jeg kan ikke rigtig huske, hvad det var. Altså, det var jo især selve kongressen var ikke særlig dyr. Altså ikke bortset fra hotellet eller sådan noget. Men postkongressturen kostede noget, ikke? Man skulle rundt, og man skulle være, og det var jo så inklusiv alt, ikke? Så er det selvfølgelig rejsen derned. Og så rejsen derned, ja. Ja. Der var mange, der fløj til Malaga eller Torremolinos og sådan noget. Det var en lille smule derfra altså til Sevilla. Jeg gad ikke at skulle bøge med at komme med bus til Sevilla. Det var heller ikke meget dyrt. Det var måske 500 kroner eller sådan et eller andet. Ja, bare det begynder spørgsmålet. Hvad bare sådan en husmund at spise, og hvem man spiser fjern? De spiser andre insekter, eller der er også nogen, der kan spise edderkopper. Der er nogen, der kan plukke edderkopper ud af spindet. Der er nogen, der kan plukke bytte ud af edderkoppespind. Men altså, de spiser andre insekter, og meget ofte myg og fluer og andre guldsmede. Det er meget almindeligt, at de ægte guldsmede, dem der ikke vandnymfer, at de spiser vandnymfer, og nogle gange også mindre ægte guldsmede. Og hvad med de vandnymfer? Hvad de spiser? Jamen, de spiser mindre insekter. Ja, de er alle sammen rovdyr. Og de fanger jo tit tingene i luften. Ja. Jeg har da set gejserguldsmed fange og æde en mosaikguldsmed nede på Langeland engang. Imponerende. Jeg tror det gerne, men det var ret imponerende. Jeg så en kejserguldsmed, der fandt ret den spiste. Det var sådan en blåpil, tror jeg, den sad og spiste på Bornholm for et par år siden.
Men jeg tror ikke, jeg har set dem spise en mosaikguldsmed, men jeg har set dem spise en stor blåbil. Øh, øh, altså, vandløberen er i noget højere grad en mosaikguldsmed går og plukker ting fra vegetationen. Altså, de svirrer rundt, og så plukker de med fødderne. Men mosaikguldsmeden, de tager rigtig meget i luften. Eller alle de enkelte guldsmede tager rigtig meget i luften. Ja, deres primære kender disse andre guldsmede, eller deres fugle. Ja, masser af fugle. Der er masser af fugle, der spiser dem. Altså. Det skal så være fremtiden først. Ja. Men lærkefald for eksempel er rigtig god til det. Ja. Og bieder. Lige præcis. Men det er rigtigt. Og tornskader kan også godt tage den nogle gange. Men altså, der er selvfølgelig mange fugle, hvor der er svært ved at fange en guldsmed, som er i fuld birspring, men de plukker dem jo også, når de er nyforvandlet og sidder og puster sig op. Der er der også fugle, der kommer og tager dem. Edderkopper kan være også til vandløber. Jeg har et billede af en stor springer, der kommer en slags livsføldighed, som spiser en pænt stor libel i Thailand. Men det er også verdens største springer, der kommer helt livsføldighed lige nu. Og det tror I, spillet der, var det bare med en masse tålmodighed og godt kameraobjektiv, eller? Ja. Der er ikke noget andet i det. Kort lukket til en masse af lys. Ja. Altså, i hvert fald når jeg skal tage billeder, men også tit ellers, så bruger jeg meget auto-ISO, så sætter jeg den på en lukkertid, som jeg synes er den rigtige, og en blende, som jeg synes er nogenlunde den rigtige, og så må den finde en ISO, der passer dertil. Ellers får man sikkert ikke noget. Nej, altså, jeg vil jo gerne tage det på en lav ISO, men det er bare ikke altid realistisk. Meget tit ikke realistisk. Heldigvis er de blevet gode til ISO-håndtere ting. Ja. Og efter at det igen kan man fjerne. Det kan man. Er der stadig nogen med? Ja, der er 7 stadig på til. Hvis der er nogen der vil sige noget, så? Så skriver I bare. Jeg er ikke sikker på, at vi kan høre det. Når du har muted dem alle sammen, eller hvad? Ja, vi burde jo i virkeligheden. Den er jo sådan set designet til, at den også kan fungere som højtaler, så folk kan... Jamen, det er jo godt for. Nej, Det var det faktisk. men det kunne... Så... Men der er ikke... Nej. Yes! Men så vil jeg lige bare høre, hvad jeg vil lige sige, for det kunne også være godt at få med. Ja. Jamen, så vil jeg da sige mange tak til Jan for et rigtig spændende oplæg. Og så er det jo vigtigt at sige, at vores næste møde, det er jo sådan set der, hvor vi har generalforsamling den 8. april. Men efter generalforsamlingen bliver ikke streamet, men efter generalforsamlingen, så vil der være et oplæg omkring døde dyr og entomologi. Alle de forskellige ting og sager, man finder på, netop ådsler og den slags ting. Så det er jo... Det kan jo være meget passende efter sådan en generalforsamling. Men det glæder vi os i hvert fald til. Og der vil vi så efter det sætte streaming op. Men vi kan jo så ikke, vi ved jo så ikke helt præcis, hvornår at den går i gang. Ikke? Men vi prøver sådan et nogenlunde tidspunkt. Ikke? Så må folk logge på, og ellers så bliver det jo i hvert fald lagt på YouTube sammen med alt det andet.